Velkommen til Pegasus Elscooter og vores landsdækkende service- og salgsteam. Pegasus Elscooter modellen Alpha Flex er en letvægts elkørestol, der kun vejer 23 kg. Den er velegnet til personer, som måler op til 180 cm og vejer op til 90 kg. Alpha Flex er velegnet til både inde- og udendørskørsel. Elkørestolen kan folde sammen og lægges i et bagagerum. Alle vores elscootere er CE-mærket efter medicinsk direktiv. Pegasus elscooter er lovmæssigt registreret ved Lægemiddelstyrelsen. Elkørestolen har en god højde og er nem at sætte sig i. Der er en god fodstøtte. Elkørestolen er forsynet med to motorer. Bag elkørestolen finder du frigearsarmene. Når de skubbes fremad, står elkørestolen i frigear. Du eller din pårørende kan nu skubbe med elkørestolen. Frigearsarmene skubbes tilbage, så de låses, når du skal køre med elkørestolen. Elkørestolen klappes let sammen ved tryk på en knap. Herefter kan du eller dine pårørende lægge den i bagagerummet på bilen. Her tænder du for elkørestolen, og her ses batteriindikatoren. Lys i hele indikatoren betyder, at den er fuldt opladet. Her regulerer du hastigheden, minus langsommere og plus hurtigere. Horn. Det er vigtigt, at hånden lægges rigtigt. Og ikke sådan her. Elkørestolen passer fint ind under et bord i almindelig højde. Elkørestolen har en meget lille venderadius. Stikket sættes i elkørestolen, og i 220 volt stikket går opladelsen af den over. Den indbyggede oplader slår selv fra, når batteriet er fuldt opladet. Efter opladning fjernes først 220 volt stikket, og dernæst oplader stikket i elkørestolen. Elkørestolen skal være i gear, før den kan køre. Hvis opladestikket er sat i elkørestolen, kan den ikke køre. Disse sikkerhedsforanstaltninger er lavet for at beskytte brugeren bedst muligt. Kør grønt, ca. 200 kr. I årligt strømforbrug. Vi kommer på din adresse for gratis fremvisning og afprøvning. Service udføres på din adresse. Vi har 3 års garantipakke. Tilkøb billig driftaftale og for livslang garanti. Føler du dig klar til at køre uden afprøvning, så køb i shoppen og spar 1.500 kr. Ring til os på telefon 70 27 27 18.